Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Okay, det var lidt dystert. Nå, vi skal i gang med at vende tilbage til Terminator Resistance til PlayStation 5. Hvorfor bliver jeg ved med det? Nå. Lad os gå i gang, og vi kom i gang sidst, hvor jeg praktisk bare snakkede løs og alt det der. Men så cuttede jeg bare, for det var meningen, at jeg ville spille hver enkelt kapitel ad gangen. Og det er et stykke tid siden, jeg har spillet det faktisk. Så Jennifer's a scavenger, and Colin, well, you can ask him yourself what he thinks he does. I'm Jacob. I'm a private from the Resistance, Pacific Division. Og jeg elsker Terminator. Jeg tror, jeg har sagt det før. Jeg har set alle Terminator-filmene og serierne, der er udgivet og spillet. Mange PlayStation-spil med Terminator. Den første spil, jeg spillede med Terminator, hed Terminator Dark of Fate, tror jeg det er. Og det er til PlayStation 2. Det var et rigtig godt spil, hvor man spillede som en third person. Spil, hvor man havde set hele kroppen. We got some time on them, so let's not lose our heads. I'll be on the fucking lookout for tin cans. Aaron, you do what you think is best for Mark. I'll see what I can do about the bus. Jacob, it might take a while, so can you look inside and see if it's safe to stay? Sure. Jennifer, would you help me? Sure. Og jeg tror, jeg har kommet til at gøre sådan, at jeg ikke kan se. Jo, nej, ikke noget alligevel. Her kan jeg vist snakke med folk, og jeg kan ikke lige snakke med nu. Når vi skal i gang med missionen, så skal vi ud her. Og der er også nogle missioner her, vi skal under der. Sådan en sidemission, hvor du kan få nogle ting og sager. Og jeg har spillet det før, det indrømmer jeg gerne. Det er ikke sådan en blind gameplay. Jeg har nok højst spillet det 2-3 stykker, men første gang har jeg gennemført det. 2-3 gange har jeg så ikke gennemført det, hvor jeg bare gået fra det igen. Og sådan har det også været for tredje gang. Og nu vil jeg gennemføre det og bevise, i hvert fald beregne, at jeg har gennemført spillet som et minde, at jeg har spillet det her spil og gennemført det og lidt der. Det bruger jeg også min YouTube til. Og lige nu går jeg lidt rundt og finder lidt hister her, fordi det er faktisk vigtigt, at vi finder lige, eller for mig synes jeg, det er vigtigt at få samlet så meget som muligt. Og det her, det er vores base. But you had one job today, and you dropped the fucking ball. I don't have to listen to this shit. Sure, walk away, asshole. Hallo. Her har vi vores crafting bord, hvor du kan bygge alt fra lockpicks og alt det der. Jeg kigger lige, hvor mange lockpicks har jeg. Det er hvad jeg har. 6 styks. Fik jeg lige en trophy. Så det var da fint nok. Så vi kan altid starte med det, fordi spillet bliver ikke sværere af den grund. Og Og det er lidt hyggeligt bare at gå rundt nogle gange lige og det er lookpicken. Det her, det er lidt, det kan være. Hoo-wee. All this for us? Oh, did I startle you? Hey. Stop it.
Åh nej, min computer er ved at overtage mig. Jeg bliver til en terminator, den kører bare sådan. I always suck an asshole. Så kan jeg skrive, er du altid sådan en røvhul? Eller hvad vil du? Jeg skubber. Jeg siger bare, er du altid sådan en idiot? Eller en røvhul? Are you always such an asshole? You know what? Now that I think about it, I guess I am. Since we're stuck here, I figured I'll go see if anything's creeping around the corner. I hear that you're looking for the Resistance, and where I'm heading, they used to have an outpost. I wouldn't mind backup while I'm out there. So what do you say? Buddies? Talk to Ryan and see if he needs anything. I'm moving out now. Let's meet at the bridge. And don't make me wait, will you? Hello. Total bastard. Nå. Så fik vi faktisk lige låst op for This will do some damage. Pipe grenade. Og et par mit kit og jeg ved ikke om der er noget her. Nej. Så har vi MP rifle. Kan man handle. Så tror du ikke det var det? Jo. Så skal vi ud herfra. Og tager lige noget her. Jeg tror det her er min soveværelse. Næste gang jeg vågner heroppe, kan jeg huske, så får jeg en eller anden kugle af en. Og der har vi jo Patrick. Det er sjovt, at jeg havde glemt, hvad han hed. Så, nå. Lad os gå videre. Jeg tror ikke rigtigt, vi kan noget her endnu. Hey. Thanks for earlier. If it wasn't for you, I probably would have started completely freaking out. And that wouldn't have done anyone any good. Patrick's been through a lot, you know? I guess we all have. I just wish I could find something that would take his mind off all this. At least for a moment. Anyway, that's all I wanted to say. Så kan jeg vælge, om jeg kan, hvor er de andre soldater i Pasadena. Eller jeg kan vælge, hvad er sket med din far, men jeg tror, det var lidt et hårdt objekt. Så jeg vælger bare, hvor de andre modstandsbevægelsen i Pasadena. Were there any resistance in Pasadena? They were stationed just outside of town, since I can remember. But they moved not that long ago. We tried to convince ourselves that maybe we were safe, so they didn't need to be there anymore. But apparently, we were wrong. Og jeg kan også vælge, hvad der sker med din far. Den tager vi op. What about your father? What happened to him? He protected us from a tin can. We were able to sneak out, but he had no chance. When I looked back, he was lying there, dead on the floor. I'm sorry, I don't think I'm ready for this. Det er helt i orden. Vi fortsætter bare så til vores opgave, og det er Og her kan jeg trade med nogle våben. Og det er shoppen, det her. Det her kan jeg godt tage. Jeg ved faktisk ikke, er det ikke den, jeg skal have? Jeg kan ikke bruge. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg kan bruge. Jeg har begge våben. Hvor mange penge har jeg? Åh, så meget. Bare for den sikkerheds skyld. Vi ved jo ikke, hvem vi kommer til at møde. Så. Sådan. Så snakker vi med ham. Seems a repair might take a couple days. How's it looking inside? There's a lot of supplies there. Looks like someone left them for us. Nah, seems too much of a convenience. Better keep your eyes open. But speaking of supplies, we don't have much, but we keep everything useful inside this crate. You feel free to look through and pick up what you need.
Det sjoveste er, at i Terminator, eller i den der, hvor tingene, de har efterladt et våben og nogle ammo. Jeg tror ikke for at spoil så meget, men jeg ved jo godt, hvem det er. Men det vil jeg ikke spoilere for jer. Men lad os gå videre. Jeg tror, vi skal... Kan vi lige snakke med hende? Nej. Jeg tror, vi skal videre herfra. Ja. Og det her, det er en lille reference i Terminator 1. Ja. Nu kommer vi til et sted, hvor folk kender måske dem, der har set det Terminator 1. Okay. Skal jeg se. Okay. Let's see. Yeah. Og der tog jeg det væk. Okay. Okay. Jeg tænkte, vi kunne lave sidequestene først. Det har jeg helt glemt det her. Jeg tænker måske lockpick er vigtigt. Hvor mange lockpick kan jeg lave? Nå, der har jeg ikke råd til. Nå. This is Rivers, over. Yeah, I see you. I found myself a lookout spot. No sign of any tin cans so far. A couple of crawlers, but nothing you can't handle. Og så går jeg lidt rundt og kigger lidt. Det kan godt være, at hvis videoen bliver for langt, så klipper jeg det lige lidt. Sådan at det ikke tager flere timer, om jeg sidder og spiller. Så har jeg skåret det nok ned på 30,5 times gameplay. Så jeg prøver at undlade at sige nogle meget vigtige ting under videoen. Sådan at jeg ikke skal tænke over, hvor meget jeg er. At formindske så let som muligt at klippe noget, der vil have sagt i videoen. Nej, det behøves vi ikke, Så er der noget, vi kan gemme. Så, nu har vi gemt. Så går vi videre til vores sidemission. De blå har sidemissioner, de røde gule er hovedmissionerne. Okay. Det er derovre, hvor jeg skal hen, og det er her, vi som rent vi skal, men jeg tænkte, jeg vil ordne side med søvnene. Og så tager jeg lige den her vej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ved ikke, hvad der er herovre. Don't you think I know that? The way you're shooting, I thought you'd need all the advice you could get. It's a dead end, boy. Are you sure you want to waste everyone's time? I'm sorry, you don't matter at all. Skal du gerne gøre dem, Martin? Han er... Kom da! Så! Han siger, det er en død, blind vej, ikke? Det er da ikke sikkert. Fandt vi lige lidt her, og lidt der, og lidt der. Vi kan altid bruge noget. Så var det ikke så forgæves alligevel, som han sagde, at det var en død ende. Det var en død ende, men det gav os lige nogle ekstra ting, vi kunne bruge. Og jeg ved ikke, hvorfor vej jeg vil gå op. Jeg tror, jeg går den her vej op.
kan vi lige gøre sådan her. For her kommer vi til at møde Honda Killers. Okay, jeg skal væk herfra. Kom her nu op. Ej, det overlever jeg ikke. I kan ikke engang se, hvor meget liv jeg har. Hold da op. Jeg har seriøst ikke regnet med, at jeg skulle bruge så meget liv. For at være helt ærlig. Jeg plejer at være god til det. Uden at bruge for meget liv, og nu har jeg næsten brugt halvdelen. Det var lidt dårligt af mig, synes jeg måske lidt. Er der et kryds? Jeg tror, der er noget i den her. Åh, hvordan gør jeg nu det? Skal lige hejse mig en lille smule, så jeg kan se. Hvordan er det, jeg gør det? Nej, det var ikke lige det. Tror jeg skal... Ej, jeg tror ikke, jeg... Jeg skal... Så... Tager vi alt, hvad der er, vi skal bruge. Alt, hvad vi kan tage. Går så nøje, det er den der robot der. Er der noget hernede i? Der er der. Jeg vil ikke lige undersøge, om der er noget. Der er en robot lige herhenne. Jeg skider bare lidt der. Og det lægger han ikke mærke til. Vi kan ramme på den. Sådan. Så der ikke er nogen, der har taget alt det her før. Der er der, hvor du kan komme ind, men du kan ikke rigtig komme ind. Og hvis I tænker jer om, hvis jeg ser Terminator 2, så ved I, hvad de her betyder. Hvis man ser den der politimand, han står og kigger på den, efter at Arnold Schwarzenegger bliver hivet ud af en butik, og så igennem et glasvindue. So...
Så. Og der er ikke særlig meget herinde. Men der har været nogen her. Kan vi lige tage det her ting? Kan vi lige gå gennem hurtigt? Så. Ej, det behøves vi ikke sådan rigtigt. Det synes jeg ikke. Hvor der var noget her. Kan vi endelig komme videre? Alt hvad der er. Og vi fik en shotgun. Synes der var noget her, var det ikke? Var det jo døren. Så. Skal vi passe på her. A dog? Oh shit. Der er en hund et eller andet sted her. Det kan jeg godt, faktisk godt huske. Åh nej. Jeg kan godt huske, der er en hund her. Lige ned i toilettet. Jeg skal lige se om der er noget rundt omkring. Hvordan kommer vi ind til den der hund der? Jeg kan ikke engang huske hvordan vi gjorde det. Eller jeg gjorde det. Den kan vi altid skyde efter. It's coming from there. Skal jeg se om der er noget her. Oh. Jeg kan åbne begge døre. Jeg ved godt at hunden er ved siden af. Der er ikke noget her. Det var spildt nok. What are you doing here, boy? No. Take care of you. Come on. Hey, fuckhead. Your radio's on. Or was I supposed to hear that? Fucking creep. Did it. Nu har vi lavet den ene quest. Og jeg er sikker på, hvad vi gør her. Der er